Novellen hedder Alle kan ro af Pia Juul, som er fra Politikens magasin fra 2008. Vi tror, at titlen hedder Alle kan ro i citationstegn, fordi personen ikke kan ro. Komposition, anslag og starten. Novellen starter med en medias res. Det kan man allerede se på side 1 i linje 5, hvor der står, jeg kan ikke ro, sagde jeg. Præsentation. På side 1 bliver vi præsenteret for jeg-person Kisse, onkel Knik, Siri, her hendes mor, moster og faster. Uddybningen er aftenen før hun skal flytte hjemmefra til Aarhus, hvor hun kommer i tvivl om det er det rigtige valg at flytte hjemmefra. Point of no return er næsten i slutningen, hvor hun sidder i toget og opdager, at kvinden måske er død. Slutningen slutter med en åben slutning, som kendetegner en novelle, hvor man ifølge os ikke kan finde ud af, om det er kvinden, som er død, eller jeg-personens gamle jeg, som er død. Fortæller. Novellen Alle kan ro er en jeg-fortæller med en ændret syn. Synsvinklen i novellen er bundet til jeg-fortælleren, da det er hendes personlige meninger og synsvinkler, vi hører om. Og det er en fast synsvinkel, da man nærmest kun følger jeg-persons tanker og følelser. Personer. Hovedpersonen tror vi er en pige ud fra, hvordan vi har forstået teksten, og fordi hun virker meget afhængig af hendes mor. Et eksempel på hendes afhængighed af hendes mor er på side 2, linje 23. Mit værelse i Aarhus stod allerede klart. Vi havde været der og indrettet det, min mor og jeg. Og på linje 26. Min mor havde talt med dem, og eftersom jeg stod lidt ved siden af og lyttede, vidste jeg nu både, hvad de hed, hvad de studerede og hvor de kom fra. Og på linje 28. De vidste kun det om mig, som min mor havde fortalt dem. Temaet vil jeg mene er skifte fra teenage-livet til det voksne liv. At få mere ansvar og at kunne klare sig med sin egen hånd. Titlen på teksten er Alle kan ro, fordi jeg fortæller ikke kan ro, eller at hun måske ikke er parat til voksenlivet, at hun ikke kan så meget som en voksen skulle.